Søren Elbæk, vi har overstået kommunevalg, vi har snart jul, og vi har snart nytår, og i forbindelse med nytår, så starter der en ny byrådsperiode. Den går I ind i med fire mandater i det nye byråd, og så skal I jo altså ved årsskiftet sige farvel til to. Det var en valgbet, kan man sige. Ja. Hvordan ser du på kommunevalget? Ja, altså, der er ikke noget enkelt svar på det spørgsmål. Jeg har egentlig hele tiden sagt, så tidligt som på valgnatten og også siden, at jeg tror, man skal være lidt forsigtig med at motivfortolke på sådan et valgnederlag, fordi jeg tror i virkeligheden, det er et sammenregn af mange forskellige omstændigheder. Men et valgnederlag, det er det. Og det tror jeg sådan set lige så godt, man kan sige, som det er. Og en stor primær årsag, tror jeg, er konstitueringen i 2017. Altså det lykkedes jo af uansagelige årsager, så lykkedes det jo landsdækkende medier at genopfriske den der dramatiske konstituering i 2017. Det er sådan set en lille smule tankevækkende, fordi jeg har deltaget i en 225 valgmøder. Jeg har gået på gaden. Jeg har læst, tror jeg, jeg kan tillade mig at sige, samtlige læserbreve, der i hvert fald har været bragt i den lokale sprøjte, om valget i Ringkøbing-Skjern Kommune. Der er ikke én af dem, der har omhandlet konstitueringen i 2017. Jeg er ikke blevet mødt med det nogen steder. Altså ingen steder. Men de landsdækkende medier, både DR og TV2, var enormt optaget af det, TV MidtVest også, var enormt optaget af det i de sidste tre uger. Og på en eller anden måde, så tror jeg, det genopfriskede lidt nogle følelser omkring valget i 2017. Jeg tror faktisk, det handler rigtig meget om følelser. Og og det tror jeg kom til at koste for os. Men det er den ene primære årsag. Ja. Hvis jeg lige skal fortsætte, ja, Poul. Fordi jeg tror, der er tre primære årsager i virkeligheden til det her valgnederlag. Den anden årsag, det er Lemkær, som sådan set også handler meget om følelser. Fordi Lemkær var jo efter min mening en uhyre svær politisk beslutning. Jeg har aldrig sagt andet. Men Lemkær var efter min opfattelse nødvendig. Altså, jeg synes, der er uhørt meget på spil. Altså helt uhørt meget for vores kommune. Men der er mange følelser i den sag, fordi et hvert menneske kan jo forstå, at det må være ubehageligt at bo så tæt op af så store møller. Så derfor forholder mennesker i Velling, Højmark og Lem sig jo til det, det siger sig selv. Men det gør de sådan set også i Hovnen og Bork og Spjald og alle mulige andre steder, fordi det er en sag, der er forbundet med følelser. Og den tredje årsag, den kan man så sige, den synes jeg måske ikke så meget, jeg har ansvaret for, det har været Socialdemokratiets håndtering af Mink-sagen. Og der skal man jo huske på, at Ringkøbing-Skjern Kommune, det er landets anden største mængdkommune. Og jeg tror, den håndtering, uanset hvad man nu måtte mene om den, det har jeg sådan set ingen holdning til, men uanset det, så tror jeg, den har kostet. Det kunne jeg godt fornemme i de sidste dage inden valget. Men konstitueringen i 17 er jo tvivlsomt en væsentlig årsag. Men så har I også stået på mål for en masse møgsager, i godsøjen møgsager, kan man sige. I har haft formandsposten for teknik- og miljøudvalget. Ja. I har haft formandsposten i Ringkøbing-Skjern Forsyning. Ja. Og børne- og familieudvalget. Ja, og det har nok I har stået på mål for mange ting. Ja, det har vi. Betragtet i bagspejlet, så var det måske også uklogt af os at have tre formandsposter på så kolde områder, hvis jeg må bruge det udtryk, nemlig teknik- og miljøudvalget, John, forsyningen, Helge, og jeg selv, erhvervsudvalget.
Fordi det er jo ikke sådan på den måde kerne socialdemokratisk politik. Har børne- og familieudvalget til gengæld været, fordi det har jo omhandlet folkeskolen. Men Trine har jo brugt rigtig meget energi på skolestruktur. Og det kan godt være, at folkeskolen er kernevelfærdsområdet, men skolestruktur, det er sådan set... Ja, det er noget langhåret noget. Ikke særlig sexet for nu at sige det rent. Så derfor... Så derfor har det været været svært at italesætte socialdemokratiske kerneværdier. Ja. Og så har man så overladt, hvad skal man sige, en af kerneværdierne til Lennart Kvist, som stiller op for de konservative, og de fik jo kanonvalg, fordi det var jo kernevelfærd. Jeg tror nu ikke, det er årsagen til de konservatives fremgang. Det er ikke en del af min analyse. Det tror jeg simpelthen handler om, at de konservative har kolossal fremgang på landsplan lige nu. Og så den omstændighed, at Lennart er en dygtig politiker. Altså det erkender jeg til enhver tid. Så det tror jeg mere skyldes det. Men hvis vi så ser på valget som sådan, så er der nogle partier, der har fremgang. Ja. Selvom de har færre antal stemmer. Ja, ja, det lyder også lidt uteknisk, eller meget teknisk. Ja. Men valgdeltagelsen er lav. Ja. Og hvad siger det? Historisk lav, faktisk, i Ringkøbing-Skjern Kommune. Ja. Jeg tror, vi ligger på... Normalt ligger vi på en 6-77, og vi lå på omkring 70. Ja. Det er skyldes... ude i havnen for 55, under 55%. Ja, det er jo alt for lidt. Det er det helt utvivlsomt. Og det er sådan set lidt skræmmende. Ja. Det skyldes jo helt... Jeg tror for en stor del vedkommende skyldes det corona. Ja. Eller det er sådan set slet ikke i tvivl om. Og der er måske også en del af årsagen til vores valgnederlag. Man ved jo, at lav stemmeprocent typisk går ud over de røde partier af en eller anden årsag, som jeg egentlig aldrig rigtig har fundet ud af. Men det er det, man typisk siger. Ja, men man kunne jo også forestille sig, at nu i nogle landdistrikter, for eksempel Hoven, hvor der kommer mange østeuropæere, der har bosat sig, at deres stemmeandel bliver ikke så stor. Ja, det kan man bestemt ikke afvise. Og vi har jo egentlig gjort ret meget for at hæve stemmeprocenten netop for den der udenlandske arbejdskraft i hele kommunen. Men jeg kan bestemt ikke afvise, at det kan være en af årsagerne. Okay. Der er en opgave foran os. Ja, det er på mange måder. Ja, det er der. Det er Men der er også en anden ting, som jeg synes, når man ser på valgresultatet og den omtale, der er af valgresultatet, så er der nogen, der fokuserer meget på personlige stemmetal. Men hvordan ser du på det? Altså, hvad betyder personlige stemmetal for dig? Ja, egentlig ikke så meget. Altså, hvis jeg skal være helt ærlig... Og jeg mener faktisk heller ikke, at jeg sådan er politisk forfængelig på den måde, hvis du forstår, hvad jeg mener med det. Altså, jeg tror, at enhver politiker bliver glad for et stort personligt stemmetal, og så kan man diskutere, hvad er et stort personligt stemmetal. Men jeg vil sige lidt om det på en anden måde. Fordi for 4 år siden fik jeg næsten 3.000 personlige stemmer. Jeg tror ikke, det var alle 3.000, der sådan set præcis vidste, hvad det var, de stemte på. Fordi på daværende tidspunkt havde jeg jo kun været gruppeformand i et par år, og egentlig vidste man vel ikke helt, hvad det var, man fik med mig. Det, jeg er meget optaget af lige nu, det er, at de knap 1.200 stemmer, jeg har fået denne her gang, der ved man i hvert fald præcis, hvad det er, man får, når man stemmer på mig. Så det kan man sige, det er måske det, jeg bruger lidt i forhold til det personlige stemmetal. Egentlig, jeg tror, borgerne er mere optaget af det måske, end politikere er. Fordi det har jo egentlig heller ikke så stor betydning, når vi sådan sidder og konstituerer os og sidder og forhandler på valgnatten over kaffen der. Så sidder vi jo ikke sådan og kigger på personlige stemmetal. Har du nu fået mere end mig, eller skal du tilgodese særligt, fordi du har fået 200 mere end ham derovre, eller hende der? Det gør vi ikke.
Så på den måde fylder det egentlig ikke så meget blandt os politikere. Det gør det faktisk ikke. Tro det eller hvad. Men der er meget havs i det, altså. Det bliver virkelig... Ja. Det er sådan lidt pop-agtigt. Ja, det er jo meget målbart, Poul, kan man sige. For borgerne er det jo meget målbart, jeg tror, jeg har hørt flere borgere sige, jamen, hvordan kan det være, at Christian Andersen ikke skal være borgmester? Han fik jo flest personlige stemmer. Og jeg kan godt forstå, at borgerne tænker sådan, men sådan er det bare slet ikke i politik, og det er der sådan set tal og i eksempler på. Ja, der er jo forskellige kulturer, kan man sige, fordi kristendemokraterne er meget hængt op på, at det er personlige stemmer. Ja. Og der kan man jo sige, at I har flere listestemmer procentuelt. Ja, det har vi, og det har vi nok altid haft. Ja. Og så er der vel også det at sige om kristendemokraterne, nu skal jeg jo ikke analysere på deres resultat, det kan de selv gøre, men det er jo meget båret op på Christian Andersens personlige stemmetal. Han får jo langt over halvdelen af KD's stemmer, og det er usædvanligt meget. Ja. Men nu vil vi snakke om de stemmer, der ikke faldt på Socialdemokratiet. Hvor tror du, det gik hen? Og det gik de til kristendemokraterne? Ja, det er faktisk en lidt pudsig analyse ved det her valg, fordi i første omgang, der var min analyse egentlig ret simpel. Fordi jeg tænkte egentlig i første omgang, jamen det her, det handler om, at borgerne har haft meget svært ved at få øje på en socialdemokratisk profil, og måske ønskede sig noget mere ren rød politik, hvis man må sige det på den måde. Det er bare ikke det, valgresultatet viser. Nej. Fordi både SF og Enhedslisten gik faktisk også tilbage, begrænset vel, men de gik faktisk tilbage. Så hvis det var fordi borgerne i Ringkøbing Skjern Kommune ønskede meget mere rød politik, så skulle SF jo sådan set have vundet de to mandater, vi har tabt. Ja. Det gjorde de ikke. Ja. Så det er sådan en lidt underlig vælgervandring, der i virkeligheden er sket. Altså, jeg tror jo, langt de fleste af vores stemmer, som vi har tabt, de er gået til de konservative. Det er i hvert fald sådan det enkle resonemang. Ja. Og det er jo også kernevelfærd og sådan noget. Det er det, og de har talt meget kernevelfærd i deres valgkamp. Ja. Det er jo fuldstændig rigtigt. Og landspolitisk har de så også en opbakning. Ja, det har de. Men, men du har jo ret i, Poul, hvis det er det, det er i hvert fald det, jeg hører dig antyde, at den socialdemokratiske profil har måske ikke været markant tydelig nok på kernevelfærden, på folkeskoleområdet, på vilkårene for de ældre, for handicap og psykiatri, og for dem, der har det svært, osv. Daginstitutioner, dagplejere, og man kunne blive ved. Ja. Og det vil jeg ikke helt afvise, at det er rigtigt. Ja. At der har vi ikke været tydelige nok i vores kommunikation. Men jeg må omvendt bare sige, det har vi faktisk i vores politik. Men jeg tror ikke, vi har været dygtige nok til at kommunikere det, fordi det er faktisk fyldt ret meget på de fire budgetkonferencer i den her periode. Og det er jo på budgetkonferencerne, man sådan set udmønter den konkrete politik. Okay. Altså man kan jo lave alle de strategiplaner og visionen og tale mange ord om mange ting sådan hen over året. Men det er jo på budgetkonferencen, vi skal finde pengene til kernevelfærd, for eksempel. Men det er jo og der har det egentlig fyldt ret meget. Men det er jo mange år siden, at man har diskuteret rigtig økonomisk politik. Altså, der er jo ikke... Ja, nej. Altså, skattepolitik nej. Og har jo slet ikke været i debat. Nej, det har det ikke. Og så er der noget andet, der sådan set er ret tankevækkende ved den valgkamp her forud for kommunalvalget i november. Og det er, at der er talt enormt lidt kernevelfærd, altså i selve valgkampen, det der vi definerer som de tre uger inden valget. Ja. Altså jeg har ikke diskuteret ret meget kernevelfærd på vælgermøderne. Hvorfor, kan man spørge sig selv. Ja, der kan jo være to grunde. Den pæne årsag, det er, at det faktisk går godt nok på de områder. Den mindre pæne kan jo være, at det har stået i skyggen af nogle
nogle sager, som har været meget voldsomme følelsesmæssigt, ja, altså for eksempel Lemkær, ja, og nogle andre store sager. Ja. Turistpresset i Ringkøbing-Skjern Kommune kom til at fylde overraskende meget i valgkampen. Jeg synes egentlig, jeg plejer at være ret god til at spotte, hvad det er, mennesker er optaget af. Det kom fuldstændig bag på mig, at turisme trykket i Ringkøbing-Skjern Kommune kom til at fylde så meget. Sandt er det så også, og det skal man huske i den her forbindelse, det er fuldstændig koncentreret omkring Ringkøbing. Ja. Fuldstændig. Altså, men der kan man jo sige, at for et halvt eller tre kvart år siden, der gik Danmarks Naturfredningsforening ind og forberedte sig på kommunevalgkampen. Ja. Og det er jo også, Danmarks Naturfredningsforening, der har været primus motor i turismedebatten. Ja. Ja. Jeg synes, debatten i valgkampen blev meget unuanceret på det område. Og jeg tror, jeg synes, det er underligt, når vi taler om turisme, trykket i Ringkøbing-Skjern Kommune. Der er mange, der har spurgt mig, jamen er der ikke grænser for turismen? Og det er det, jeg siger. Det er, ja, det havde vi jo også op på vores valgmøde. Ja, og det synes jeg jo er noget ledende spørgsmål, ikke? Fordi selvfølgelig er der grænser for det. Ja. Men der er også følelser i det, fordi det folk siger, det er, at vi kører i kø hele tiden, og vi kan ikke finde en parkeringsplads nogen steder. Det er altså ikke et fænomen, man kender i Skjern, i Tarm, i Hvidebæk og mange andre steder i kommunen. Ja. Vi er meget koncentreret omkring Ringkøbing. Og hvis man er interesseret i køkørsel, så skal man bare tage til Nordsjælland. Ja, det var faktisk det næste, jeg vil sige. Det er, så har der jo været draget sammenligninger med den der masseturisme, vi kender fra. Ja, det kunne være Nordsjælland, det kunne være København, men det kunne også være Barcelona og Venedig. Ja. Og så bliver det lidt proportionsløst, ikke? Ja. Fordi, ja, vi kører i kø en gang imellem, men masse turisme, det er der ikke tale om i Ringkøbing-Skjern Kommune. Det er jeg simpelthen nødt til at sige. Og set i lyset af, hvor stor betydning turismen har i vores kommune erhvervsmæssigt, så tror jeg godt, vi kan acceptere det. Fordi det er altså mange arbejdspladser, vi taler om. Altså det er 4.000 mennesker, der står op hver morgen og går på arbejde i turistindustrien. Og jeg tror ikke, vi vil tale om erhvervet på den måde, hvis de 4.000 mennesker gik ind igennem en fabriksport hver morgen. Altså hvis du forstår det billede på det. Så det har altså kolossal betydning for mange mennesker. Og vi skal jo huske på i den her sammenhæng, det er jo ikke, ja, det er også udlejningsbyråer, men det er jo altså også rengøring, det er også ufaglærte job, det genererer. Og så er der et element i den turisme, vi har i Ringkøbing-Skjern Kommune, som jeg synes er fuldstændig overset, fordi der er faktisk også privatøkonomi i det, fordi rigtig mange af de sommerhuse ude på klitten, de er jo ejet af, undskyld mig udtrykket, men ganske almindelige lønmodtagere, som får en skattefri indtægt. Som får en skattefri indtægt, og som sådan set på den måde jo har en form for deleøkonomi, fordi sommerhus er jo måske i virkeligheden det første eksempel, vi kender i Danmarks historien på deleøkonomi. Ja. Altså man køber et hus, så bruger man det noget af tiden, og så udlejer man det resten af tiden. Og så bør vi i øvrigt vende os til at kalde det for fritidshuse, fordi de bliver brugt stort set. Ja, men det har du ret i. Og så er der mange, som har sagt, at det belaster naturen helt vildt og slider naturen op. Men der bliver jo ikke bygget flere sommerhuse i Ringkøbing-Skjern Kommune. Ja, det gjorde der omkring Lalandia. Ja. Det er jeg helt med på. Men derudover gør der jo egentlig ikke. Og derudover, så har vi jo faktisk i denne her periode fået vedtaget en kloakering af sommerhus, eller i hvert fald en gangsætning af kloakering af sommerhusområderne på klitten. Og det betyder jo altså... Det betyder noget miljømæssigt. Ja, uanset hvordan man betragter det, så er det jo i hvert fald en forbedring af miljøet. Ja, det må man sige. Ja. Så. Men når vi så lægger valget bag os... Ja. Hvad er det så ikke risikabelt at konstituere sig sammen med Venstre? Jo, altså... Men det er jo fordi, præmissen for dit spørgsmål, det er jo, at det er forkert. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Det kunne man godt udlede. Men altså, jeg ser bare på risikoen for, om Venstre æder deroppe. Jeg forstår godt dit spørgsmål. Og du kan også godt have en pointe. Ja, måske. Det er bare det ved det, Poul,
at jeg mener faktisk, vi skal prøve at gentænke den her kommunalpolitiske sammensætning en lille smule. Det ene, jeg vil sige, det er, at Socialdemokratiet og Venstre har kolossalt store fælles opgaver i danske kommuner. Jeg er helt med på, at det er anderledes på Christiansborg. Lad det ligge et øjeblik. Lad nu dem skændes som det, den økonomiske politik og det der, undskyld mig, teater, vi engang imellem kan være vidne til. Lad det ligge et øjeblik. Nu er vi ude i kommunerne. Og der har præcis Venstre og Socialdemokratiet nogle meget store fælles opgaver, som de faktisk kan løse sammen. Jeg mener i al beskedenhed, vi har bevist det i den her periode. Jeg mener, at den konstellation har været fornuftig, udviklende for Ringkøbing Skjern Kommune. Og så tror jeg, at vi skal til at se lidt på det på en anden måde. Vi, du og jeg, som har været i Ringkøbing Skjern Kommune igennem mange år, vi har et billede af Venstre som et stort, dominerende landbrugsparti. Det er de bare ikke mere. Fordi landbruget er jo fragmenteret nu. Det er noget andet, end det har været, med al respekt for det. Venstre er gået fra omkring 51% af vælgerne til nu 34 ja. På relativt få år. Så Venstres vælgere, de er jo forsvundet fra dem, eller mange af dem er forsvundet fra dem. Hvor er de glædet hen? Ja, meget tyder på, at KD har optaget mange af dem nu, konservative, hvad ved jeg, på den borgerlige fløj. Men det er egentlig bare for det, jeg forsøger at sige med det, det er, at jeg tror, vi skal til at ændre vores opfattelse af den kommunalpolitiske sammensætning i kommunerne, måske i al almindelighed, men i hvert fald i Ringkøbing Skjern Kommune. Fordi der er altså nogle opbrud, som altså ingen havde jo troet, at KD kunne gå frem for tredje valg i træk. Altså der var ikke nogen, der troede på det. Altså, jeg fandt ikke nogen før valget, der troede på, at de kunne gå frem en gang mere. Ja. Det gjorde de. Og det er flot. Altså, ja. Det har jeg sådan set den dybeste respekt for. Det vil jeg ikke afvise, at de gør en gang mere. Men, og derfor er de jo også med i konstitueringen? Ja, det er de. Hvorfor synes du, det var en god idé? I kunne jo godt, jamen, det I kunne jo godt have synes jeg bestemt var en god idé. Ja. Og det gør jeg selvfølgelig at to årsager, Poul, og nu vil jeg være meget ærlig her. Den ene årsag, det er, at jeg synes, det er helt rimeligt, at KD kommer med i en konstitueringsaftale med den historik, de har. Det er det ene. Det andet, det er, at jeg synes også, at KD også nu skal til at tage ansvar for den politik, der bliver ført i Ringkøbing Skjern Kommune. Det tror jeg gerne, de vil. Og det synes jeg også, de skal. Så det er jo den anden side af det. Det er jo, at nu får de også ansvar. Og de får også ansvar for politiske problemstillinger og forhåbentlig også politiske løsninger. Ja. Så. Og derfor var jeg med til at foreslå meget tydeligt, at KD skulle være med i en konstituering. De er et betydeligt parti i Ringkøbing Skjern Kommune, og det tror jeg også, de vil være i fremover. Men så har I besluttet jer, Venstre, KD og Socialdemokratiet er sammen om at konstituere sig. Mm. Men er I også enige om en politik, har I lagt kølen til en politik for næste 4 år? Ja, nej, det kan man ikke sige. Vi har jo lavet sådan et aftalepapir, som du sikkert også har set. Det er jo sådan en prosatekst med en masse ord. Man kan jo sige, om sådan en politisk aftale, den er måske ikke så meget værd, fordi der følger jo ikke penge med i en konstitueringsaftale. Pengene og politikken udmøntes i udvalgene, og pengene frigøres på en budgetkonference. Så det er jo sådan lidt gratis, kan man sige, at sige på en konstitueringsnat, at vi vil det, og vi vil det, og vi vil det. Men når det er sagt, så vil jeg sige, at det er nogle politiske signaler, vi har sendt til omverdenen om, at der er noget, vi prioriterer mere end andet. Og noget af det, vi prioriterer i den politiske aftale, den politiske retning, som vi kalder den, det er ældreområdet.
Det er handicap og psykiatri, og det er de unge. Og de, i forhold til de unge, der er det helt primært de unge, der har det svært. Og der er alt for mange unge, der har det svært. Og det synes jeg er alvorligt, fordi der synes jeg, vi, hvis ikke vi får det løst, så kommer vi til at kigge ind i nogle massive opgaver i de kommende år. Vi står foran 2022. Ja. Hvad, og en ny byrådsperiode. Hvad vil Socialdemokratiet? Du har nævnt tre områder nu her. Ja. Men det er noget af det, vi kommer til at fokusere meget på i den kommende tid. Det er ældreområdet og handicap og psykiatri, fordi det er voldsomt udfordret. Og så er de psykisk sårbare, primært blandt unge, vi vil fokusere på. Og en af de allerstørste opgaver, vi kommer til at kigge ind i, og den kommer også til at handle om kernevelfærd, det er rekruttering af arbejdskraft. Og det er jo noget af det, jeg selv kommer i spidsen for, den opgave. Fordi vi har lavet det her erhvervsklima og arbejdskraft. Fordi, Poul, rekruttering af arbejdskraft, eller mangel på arbejdskraft, det bliver en af de største opgaver, vi får i alle de fire kommende år. Og når jeg siger, at det også bliver en trussel for vores kernevelfærd, så er det jo fordi, at kommunen som arbejdsplads mangler hænder til kernevelfærden, til at pleje de ældre, til at pleje de psykisk sårbare osv. Vi kan ikke finde dem, for de er der ikke. Og derfor tror jeg faktisk, det bliver rekruttering af arbejdskraft, der i højere grad bliver bestemmende for, hvilken kernevelfærd vi tilbyder vores borgere, end det bliver den politiske vilje i de kommende fire år. Og den situation har vi sådan set aldrig været i. Vi skal have robotter ind i plejen. Ja, altså digitalisering kan være en del af løsningen, men det er ikke hele løsningen på det her. Vi bliver nødt til at skal have fat i nogle hænder. Og jeg tror også, vi bliver nødt til at være ærlige over for hinanden og sige, at vi bliver nødt til også at kigge mod udlandet for at finde de hænder, for de er her ikke. Men er det alt i alt ikke en lykkelig situation? Jo, det er det. Frem for folk, der står i arbejdsløshedskøen? Jo, det er det, Poul, lige indtil det går op for os, at det jo kommer til at true vores kernevelfærd. Altså allerede nu ser vi restauranter lukke, fordi man ikke kan finde personale til at lave maden eller servere den. Det er forfærdeligt for de restauranter, men det lever vi nok alle sammen med. Men hvis den mangel på arbejdskraft rykker ind på plejehjem, hjemmeplejen, sundhedshus, hjemmeplejen, bliver det altså alvorligt for vores, for vores borgere. Ja. Så det er et alvorligt problem, det her. Jeg ser rigtig alvorligt på det her problem, for jeg synes, altså vi har jo virksomheder nu, som siger, send 20 mand, send 10 mand, send 15 mand. Og hvis ikke vi kan honorere det, hvis virksomhederne ikke kan få den arbejdskraft, de skal bruge, så kan det jo i værste fald betyde, at de knækker nakken, fordi de ikke kan sikre den indtjening, der skal til i virksomheden. Men der har vi så en ressource i de unge mennesker, som ikke har fået feste på arbejdsmarkedet. Ja, altså jeg tror, jeg har hørt, altså vi har jo en ledighedsprocent i Ringkøbing Skjern Kommune på 1,7. Jeg kan huske, da jeg var en ung mand, der var 0 ledighed, det var 2,5%. Ja. Nu har vi altså en på 1,7% i Ringkøbing Skjern Kommune. Så korrigeret for sæsonudsving og alt det der, så er det altså ganske få mennesker, vi har til at gå, der er ledige. Men vi har nogen, og vi skal gøre alt, hvad vi kan for at få dem aktiveret og få dem i gang. Det er jeg helt enig i. Ja. Men det løser ikke det problem, vi har. Ja. Vi bliver nødt til også at få noget arbejdskraft udefra ind i kommunen. Der bliver noget at arbejde med. Ja, det gør der. Men og derfor vil vi gerne ønske dig god arbejdsløst. Tak for det. Glædelig jul og godt nytår. Tak i lige måde.